fundet bolden? Kan du tage den? Hva? Er det en god bold? Hva? Er det en god bold? Sif? Hej. Hej, Sif. Hej, er du så lej at sige, ah, ikke hårdt? Ah, du er så lej at sige, er du det? Er du så lej at sige, uha. Ja, du er så lej at sige. Ah, ja, du er. Du er da så lej at sige. Ja. Uha. Uha, uha. Hvad så, Steve? Hvad så? Hej, Steve. Hej. Hvad er det? Er det en lille væg, der kommer lige ud af det der? Hej, Steve. Hej, Steve. Hvad? Hvad kan den sele på? Den er ikke sjov at bo, den der. Hva? Hvad kan den bo? Hva? Hvad så, hvis jeg finder lidt mad til dig? Kan det få dig til at glemme den, tror du? Hva? Sif? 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 Ja, den holder ikke længe, den der. Sif? Se? Se, Sif? Se? Se, vi har til dig her. Hvad er det? Hvad? Har jeg mad til dig her? Hvad? Har jeg mad til dig? Hvad? Åh, de lille sabotører. Hvad? Jeg må ikke dreje mig ud og gå sådan der. Det gør jeg ikke da. Nej. Skal jeg hjælpe dig fri, mand? Du kan give dig selv spændetrøje på. Åh, ja. Hvad så de lille torsk? Hva? Hvad så de lille torsk? Hold kæft, Sif. Hva? Skal vi lige prøve igen? Sif? Sif? Ja, kom her, dit åndssvage dyr. Ja, kom her nu. Hva? Kom her. Ja, yeah. Har du fået fint seletøj på, hva? Sif? Ja. Hej, Sif. Sif? Sif? Kom her, Sif. Ja, kom her. Ja, kom vel til mig nu. Ja. Sif? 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 Kom her. Sif, du skal over til mig. Ja, du har flot seletøj på, Sif. Ja, du har. Du har flot seletøj på. Kom her, du. Sif, for helvede. Se, Sif. Hej, Sif. Hvor er du henne? Hvor er du henne, Sif? Hej. Kan du ikke lide mig? Hvad? Er det fordi, jeg giver dig fint tøj på? Hvad, Sif? Kan du så ikke lide mig? Se. Sif. Kan vi blive venner igen? Ja. Kan vi blive venner igen, Sif? Ja. Kan du ikke få dig til at glemme det der lidt? Hvad? Du er da så fin. Ja, fint lille lilla seletøj. Ja. Ja, er den sjov, den her? Hva? Er den sjov? Den skal du ud og prøve. Hva?
Hej, chef. Hej. Hvad skal du ud over? Hvad? Kan du ikke lide, hvad vi går? Hvad? Hvad? Det er dejligt. Nu går op til mig lidt i stedet for. Var det lidt for voldsom? Var det lidt for voldsom at være ude og gå? Ja. Var det lidt for voldsom? Ja. Var det meget voldsom? Ja, Sif, jeg er lige her. Ja. Ja, hej, Sif. Hej. Ja, hej, hej. Du skal da lidt ud, synes jeg. Jamen, er det ikke dejligt? Er det ikke dejligt at være ude at gå? Hvad? Ja. Det er lidt sjovt, hva'? Også lidt farligt. Ja. Hvad? Uha. Så, chef. Ja, uha. Så, Sif. Hvad så, Sif? Jeg vil gerne op i redekassen og have lidt fred. Hvad? Er det det, du gerne vil? Skal du op over fra den anden side? Ja. Skal du op over fra den anden side, din klommer? Ja. Sif, se her. Sådan. Så kan du komme op. Så kan du komme op, Sif. Ja, hvor er du fin med dit nye seletøj. Ja, du er så fin, Sif. Ja. Er du fornærmet? Ja, er du fornærmet? Ja, kom her, Anna, kravle op i stedet for. Det er de asen.